Du starter med at åbne din Internet Explorer, og når den er helt åben og din startside vises, så går du op og klikker på hjælp. Efter lidt tid, alt efter hvor hurtigt din computer er på nuværende tidspunkt, skulle der gerne dukke en menu op. Der. Og så går du ind og klikker på menupunktet om Internet Explorer. Så kommer der et lille pop-up vindue frem, hvor du kan se, at du bruger, eller at jeg bruger i mit tilfælde, Windows Internet Explorer nummer 9. Så jeg er helt opdateret og behøver ikke gøre mere. Men hvis der nu står 7 eller måske endda 6 i det her pop-up vindue, så vil det være en rigtig god idé at opdatere din Internet Explorer for at få mere ud af din surfen rundt på nettet og også på min Mave.dk.